Hej og velkommen til den her videogennemgang af den nye Yaris Cross. Og hvis du tænker, nye Yaris Cross, ligner den ikke lidt den gamle til forveksling? Så er det faktisk bevidst, fordi siden introduktionen på det europæiske marked tilbage i 2021, der er Yaris Cross altså blevet taget sindssygt godt imod. Faktisk så godt, at der alene sidste år blev solgt over 190.000 styks. Og det gør også, at Yaris Cross er den bedst sælgende i sin klasse, nemlig BSUV-klassen. Så da Toyota gik i gang med den opgraderede Yaris Cross, så var designet altså ikke en af de ting, der skulle pilles for meget ved. Men når det så er sagt, så er det ikke fordi, der ikke er nogen ændringer her på ydersiden af Yaris Cross. Den her farve her, der hedder Urban Khaki, er blandt andet ny og kommer på den her Premiere Edition. Det samme gør de her super flotte 18 tommer fælge. Så hvad er det, der er blevet opgraderet på den nye Yaris Cross? Den kommer nu med to forskellige motorer. Den kommer med den 116 hestes hybridmotor, vi allerede kender, som er super effektiv. Men så kommer den altså også med den her nye 130 hestes hybridmotor, som vi kender den fra den nye Yaris. Som altså giver det her lille ekstra boost, som er især rart, hvis man tilbringer meget tid på motorvejen. Og apropos motorvej og motorrummet, så er der altså kommet ny lydisolation forskellige steder hernede i motorrummet, for at mindske lyden inde i kabinen fra motoren af. Og for at reducere vind- og vejstøj, så har den opgraderede Yaris Cross altså også fået tykkere glas på for- og sideruderne. Herinde i kabinen er den opgraderede Yaris Cross, men for alvor ser opgraderingerne. Her der har jeg blandt andet den nye 10,5 tommer infotainment-skærm. Den kommer standard på style-varianten og op efter. Og ikke nok med, at den er større, så har den også en højere opløsning og er mere responsive at bruge. Her bag rattet af den opgraderede Yaris Cross finder man også den nye 12,3 tommers digitale instrumentering, som altså kan tilpasses på et hav af forskellige måder, sådan så man kan få vist lige præcis de informationer, man har lyst til, når man kører. Derudover så kan man også ændre layout, og man kan vælge mellem forskellige udseende af den digitale instrumentering, sådan så det passer til netop dig. Derudover så kan man også få Yaris Cross med det her glastag, der er over mig, og så kan man også få den med JBL-lydsystem og head-up display. Det var altså en kort lille videogennemgang af den opgraderede Yaris Cross. Husk, at du kan komme ned og besøge os her på Gammel Køge Landevej 127, hvor netop denne her Yaris Cross altså står klar til prøvekørsel. Vi ses og have en rigtig god dag. Hej hej.